skal du nu have det godt, skat. Pas nu godt på. Ring hjem i aften, ikke også? Hej. Hej, Markus. Velkommen til skolen. Jo, tak. Jeg er en af skolepræfekterne, så jeg skal lige vise dig rundt. Så kom med mig. Og det her det er så vores gang, hvor der er kontor derinde. Og nu går vi sådan ned i spisesalen, hvor du så lige skal møde Dennis, som også er en af skolens politifolk. Ja. Så nu får vi lige se, om han sidder herinde. Sådan. Jeg hedder Dennis. Hvad er du? Jeg hedder Markus. Er du den her? Ja. Nå, okay. Velkommen til skolen. Velkommen til skolen. Ja, tak. Har hun vist dig rundt, eller? Ja, jeg er næsten lige kommet, så jeg har kun set hele gangen herude til, og det er det. Okay. Vi skal ud og se på skolen lige om lidt. Okay. Bare hold den så. Men i hvert fald velkommen til her. Held og lykke. Ja, og så sidder bossen lige dernede, så der går du bare lige ned. Okay. Hej. Hej. Markus. Jeg hedder Mogens. Nå, har du fået et godt indtryk af skolen? Ja, det er faktisk en rimelig sej skole. Ja, jeg holder sgu selv meget af den. Altså, det er jo en flot gammel skole, vi snakker om. Altså, Hvor gammel er den? den er 200 år gammel. Ja, så den er sgu ved at få sine år. Og jeg kan se, at du allerede har mødt Cecilia og Dennis. Så Ja, jeg har fået har de... indtryk af det. Altså Mås, de gamle navn. Men jeg tænkte lidt, hvad er skolepræfekterne? Okay, vi er en slags en lille gruppe, og der er et sted, der er sådan noget. Vi laver en lille småting der, altså sådan ro på gangene og tømmer skraldespanden og sådan nogle ting, altså. Men vi har også nogle lidt specielle ting, altså hvis der er hvis der er sådan lidt stjålet på et sted, så kan det godt være, at der er en, der kommer ned for at tage en rapport eller et eller andet. For at se hvilke værksteder, og der er mange ting, der er bestjålet og sådan noget. Ja. Er det noget, jeg oplever tit her, altså sådan noget med stjæleri og sådan noget? Her for tiden, så er det sgu... Jeg måske aldrig det. Der har sgu været lidt for meget her for tiden. Det er derfor, at vi sådan arbejder lidt på højtryk på at få det fjernet. Fordi det er sgu ikke godt, at det har det så dårligt. Nej. Det var der nemlig på den gamle skole, og det var sådan, at der var ikke muligt at gå ned ved det. Ja. Så... Ej, vi prøver så godt vi kan. Men vi er jo kun 3 eller 2 skolefætter, så er det mig. Så vi prøver. Ja. Vi kunne sagtens bruge noget mere arbejdskraft. Så velkommen ombord, min dreng. Jeg håber, du får et dejligt skoleår. Jeg bliver sgu nødt til at gå, fordi der er vigtige ting, jeg skal lave. Ja. Og Dennis og Cecilie, Ja? der er en ny opgave til jer. Fix den, I'm over and out. Okay. Okay. Men hallo, hvis du gerne vil være med i skolepræfekterne, så ligger der et ansøgningsskema der foran dig, som du lige skal udfylde en gang, så tager vi lige et kig på det. Okay. Men vi ses nok på et tidspunkt. Ja. Hvad så? Hvor langt er du? Jeg er der næsten. Jeg mangler lige for opgave. Okay, det lyder super. Hvor Dennis? Det kan sgu egentlig også være lige meget. Der er blevet stjålet penge på værelse 3. Fix det. I'm out. Nå, skal vi bare komme her? Ja.
Jamen herover så har vi så en legepark. Og så har vi alle de her små hytter her, hvor folk de så bor i. Og ude på den græsplæne, der er derovre, der hygger man sig rigtig meget om sommeren. Der er sådan en guitarspil, og det er bare virkelig, virkelig hyggeligt. Og vi hygger os bare sygt meget her. Så vil du med videre og kigge, eller? Det kan vi godt. Ja. Er det her, ikke? Ja, det her det er værelset. Lad os kigge på det. Er det ikke Dennis' briller? Jo. Hvad laver de her? Det kan være, han har tabt dem. Ja. Hey, Dennis! Hvad? Dennis! Ja? Dennis, er det ikke dine Hallo, solbriller? hvor fuck har du dem fra? De lå derinde. Nej, det er dig, der er tyven, er det ikke det? Nej. De har været væk i nej. lang tid. Det var inde. Flyt dig, mand. Jeg slader om dig. Ja, hvad? Jo, Dennis. Hvor dum tror du, jeg er, mand? Hvorfor? Jeg har beviser på, at det er dig, der er tyv. Mig, der er tyven. Jeg så dig løbe ud fra Vestgården her tidligere i dag med en pakke smøger. Hvad? Lige inden vi gik ned og fandt dit solbriller inde på gerningsstedet. Mine solbriller? Ja. Var det jer, der fandt dem? Jamen Cecilie, kom ud med dem. Kan du se den her revne her? Kan du se Hvorfor har han fået den? Hvorfor den har fået dem? Fordi jeg tabte dem i går. De har været væk lige siden. Hvorfor skulle jeg gøre det? Men det der er godt, det er falske beskyldninger. Det kan... Fuck, stjal du så en kniv og en gaffel over for spisesalen? Stjæl en kniv og en gaffel? Hvad snakker du om? Hvornår fanden har jeg gjort det? Du tog dem ned i lommen, og så kom du hen og gav mig high five, mand. Hvad snakker du om, mand? Jeg siger det til dig, det er ham. Det er ikke mig. Hvem her tror du mest på? Prøv at jeg har været her i så mange flere år. Han er lige kommet i dag. Vi ved ikke, hvem fuck han er. Hvordan kan du stole på ham? Men han har større grund til at begynde at stjæle. Fordi at han kan lave lort med dig. Han kan gøre lige, hvad han vil, fordi han er boss. Det betyder, at du bliver straffet. Fucking færdig her, mand. Nu skal vi snakke. Fuck det her lort. Du skal bare lære din fejl. Jamen, hvad fuck er det for noget, det her, mand? Pulling on my heartstrings, it be driving me insane. I ain't got time to play these games. I need my schedule free. She just may be in love with me, but in love ain't something I wanna